Jeg vil her forklare de enkelte trin i en Nielsen-kurv. En Nielsen-kurv er speciel på den måde, at siden i kurven flettes først. Når kurvens side er flettet færdig til den ønskede højde, flettes kantafslutningen for oven. Tegn en cirkel på et stykke pap. Kurvens bund får samme diameter som papcirklens diameter. Opdel derefter cirklen på pappet i et ulige antal. På den hvide cirkel er der tegnet 17 ens vinkeludsnit. Størrelsen af vinkeludsnittet er fundet ved at dele 360 grader med 17. Der skal altid være et ulige antal. Her er den hvide papircirkel brugt til at optegne mærkerne på papcirklen. Gennem disse mærker skal der senere stikkes huller. Gennem hullerne skal der så sættes stager til at flette omkring. Prik huller i pappet, hvor mærkerne er sat. Pas på, hullerne ikke bliver større end stagernes tykkelse. Hullerne må hellere være lidt for små end lidt for store. Klip lige så mange stager, som der blev prikket huller i pappet. Til denne kurv er der klippet 17 stager, som er ca. 70 cm lange. Paddyrøret til stager lægges i blød i 5 minutter i vand. Der sættes nu en stage igennem hvert hul i pappet. Træk dem 20-30 cm ned under pappet. Alle stagerne under pappet bindes sammen. Det samme gøres med stagerne over pappet. Bind stramt med flere omviklinger. Sammenbindingerne gør det lettere at styre stagerne i starten af flettearbejdet. Nu starter flettearbejdet. Vælg et paddyrør, der er lidt tyndere end det, der blev brugt til stagerne. Paddyrøret har først ligget i blød i 5 minutter. Der startes bag en stage, så er det bare at flette foran, bagved osv. hele tiden. Når en stage slipper op, sluttes den af ved at enden af den ligger inde i kurven. Det samme sted skal det nye paddyrør sættes ind. Hvis der startes et andet sted, bliver der fejl i fletterytmen. Læg mærke til, hvordan flettearbejdet holdes på plads ved hjælp af benene, mens der arbejdes. Når der som her er flettet nogle omgange, kan den øverste bindesnor fjernes. Når flettearbejdet har den ønskede højde, skal der flettes kant. Først skal flettearbejdet lægges i vand, så stagerne over kurven bliver våde. Undgå at pappet bliver vådt. Kanten af kurven flettes ved at man starter et tilfældigt sted. Tag en af stagerne, bøj den 90 grader, bøj den vinkelret, så den ligger langs det øvrige flet. Før den så foran den første lodrette stage, bag den næste, foran den tredje og til slut bag den fjerde stage. På billedet er stagen på vej bag anden lodrette stage. Når første stage bliver lagt ned, så lav en lille smule luft ned til kanten af kurven, ellers kan der ikke sluttes af, når man er nået hele vejen rundt. De sidste stager flettes ind i kanten på samme måde. Det betyder, at de stager, der skal flettes foran og bagved, nu er liggende i kantflettet. Følg stagernes lodrette forløb, inden de bliver lagt ned og flet foran bagved. Paddyrøret er på vej foran den anden og bag den tredje stage. Bemærk, at kantfletterøret går ind i kurven lige over sideflettet og under det allerede kantflettede. For bedre at kunne flette de sidste stager ned som kant, kan man med fordel se på det allerede flettede og kopiere mønstret. Hvis kanten er lavet rigtigt, kan man ikke se, hvor det er startet på kantflettet. Klip endelig ikke det overskydende paddyrør af endnu. Så er turen kommet til bunden af kurven. Fjern ombindingen om stagerne under pappet. Lirk forsigtigt pappet af. Det kan bruges til en ny kurv. Gør stagerne våde, så de bliver bøjelige. Bunden. Vælg en tilfældig stage. Hold fast om den. Den får nummeret 0. Tæl nu 6 stager frem, og læg stage 0 mellem stage 6 og 7.
Fortsæt således hele vejen rundt. På billedet er de 2 første stager lagt ned til bund. Når der ikke er flere stager, der står op, tælles videre på de, der allerede er flettet ind i bunden. Sørg for at føre stagen ned i hullet i midten og op på den rigtige plads. Når alle stager er flettet ind som bund, skal der stikke et paddyrør ud mellem alle de lodrette stager. Ret bundflettet til, så bundmønstret bliver flot. Pres også bunden lidt ind i kurven. Klip nu bundfletstagerne af ca. 1 cm uden for kurvens bund. Klippes der kortere, er der risiko for, at bunden går op. Inde i kurven klippes det overskydende paddyrør af. Pas på ikke at klippe så kort, at paddyrøret smutter ud af kurven. Alle ender skal slutte inde i kurven, bortset fra bunden. Et hvert paddyrør, der klippes af, skal hvile på en stage. Bemærk i kurven her det fine mønster i bunden.